Hej så. I går der uploadede jeg en video om, hvordan du suger farve ud af et foto. Og det fik jeg nogle rigtig gode respons på. Så jeg har fundet flere af de spørgsmål omkring farver frem, fordi jeg tænker, så vil jeg ligesom lave dem sådan 2 dage i træk. Det jeg har gjort, det er, at jeg har fundet nogle sider på nettet, hvor der er nogle ting omkring farver, hvor man kan finde farver, hvor man kan finde farver, der passer sammen, hvor man kan simpelthen sidde og lege med farver, indtil man har lige præcis den farvevifte, man gerne vil arbejde med. Og det du kan gøre, det er, at du kan simpelthen gå ind på de her hjemmesider, og så kan du sidde og lege med farverne. Du kan sidde og prøve dig frem og tænke, det skal være blåt. Men blåt er jo mange ting. Blå er en meget, meget bred vifte. Det er grønt og rød og gul også. Og derfor kan det godt være rigtig, rigtig svært at finde lige præcis den nuance, du gerne vil have. Når du så har fundet den nuance, så skal du finde nogle andre nuancer, der passer til. Og det kan godt være en udfordring. Det er noget, man kan bruge rigtig, rigtig lang tid på. Og det er noget, designere er super gode til. Linksene til de sider, jeg har fundet, dem vil jeg skrive her nedenunder videoen, så du kan gå ind og kigge, når du har set, hvordan jeg egentlig sidder og leger med dem. Så kan du gå direkte ind på hjemmesiderne selv, og sidde og arbejde videre med det. God fornøjelse med det. Hej hej. Hej så. På min hjemmeside Dolphin Consult, der har jeg et link, der hedder Nyttige Links. Og det øverste her, det er billeder, grafik og med mere. På den her hjemmeside, der har jeg nogle forskellige links liggende, og det er alt sammen links til hjemmesider rundt omkring på nettet, som jeg selv bruger, og som jeg synes er rigtig gode. Og hvis du kender nogen selv, må du rigtig, rigtig gerne skrive til mig, fordi jo flere jeg kan lægge herind, jo mere kan jeg hjælpe dem, der gerne vil sidde og arbejde med det. Den første, jeg vil vise dig her, den hedder Color Schemer. Den er sådan lidt old fashion, den har eksisteret rigtig, rigtig mange år, men den virker. Og det, der ligger i det, det er, at jeg har en RGB eller en hex. Det vil sige en RGB-værdi eller en hexadecimalværdi af farverne, og dem kan jeg taste ind, så klikker jeg på knappen nedenunder, der hedder Set. Det, der så sker, det er, at jeg får 4, 8, 12, 16 farver, der passer til. Det kan godt være, at man ikke bryder sig om dem, men de passer til. Og det, der står nedenunder hver enkelt billede, eller hver enkelt lille farvedims, det er RGB-værdien, og det er den hexadecimalværdi. Hvis jeg ændrer RGB-værdien nu, så starter jeg op i R, så skriver jeg G, og så skriver jeg i B, og trykker på Sæt RGB-knappen. Så får jeg nogle helt andre farver. Igen, det her det er 16 farver, der passer til lige præcis den grønne farve, jeg har valgt her. Nedenunder knapperne Sæt Hex og Sæt RGB, der ligger lighten og darken, det vil sige, hvis jeg klikker på dem, så får jeg mørkere farver eller lysere farver. Og igen, de passer sammen. Også selvom de bliver mørkere eller lysere, så passer de stadigvæk sammen. Den næste side, det er Adobes side. Og Adobe er jo om nogen professionel omkring farver. Lige nu der står der analog, og det vil sige, at alle farverne, der er ikke en stor forskel på dem, de ligger alle sammen over i noget rød, en lille smule op mod noget orange, og en lille smule ned omkring noget lilla. Jeg kan flytte hele den her samling, det vil sige, at jeg kan samle dem, og så kan jeg sprede dem ud igen, og jeg kan flytte rundt på dem. Du kan se, det passer sammen. Hver enkelt lille arm repræsenterer en farve, og jeg kan sprede dem ud, så jeg går mere op i noget grønt over i noget rødt eller orange. Og på den måde kan jeg simpelthen sidde og arbejde med mine farver og finde nogle, som jeg synes passer sådan nogenlunde til hinanden. Hvis jeg for eksempel tager den her røde farve og siger, at jeg godt tænker mig, at den er en lille smule mørke, skal du se, så kan jeg faktisk skrue på de forskellige små skyder, der ligger nedenunder. Det har selvfølgelig en indvirkning op på min cirkel, så flytter de forskellige arme så også. Nederst står RGB og hexværdien igen. Og jeg kan vælge nogle andre muligheder. Jeg har rent faktisk en del muligheder at lege med. Det her det er så en triad eller triade, hvor jeg kan vælge 3, der ligesom ligger i hver sin forgrening. Og igen, de passer sammen. Det kan godt være, at jeg ikke bryder mig om dem, men de passer sammen. Og jeg kan stadigvæk rette til. Jeg kan stadigvæk sige, at der er en af farverne, jeg godt kunne tænke mig at skrue en lille smule på. Den grønne her for eksempel. Det her det er komplementærfarverne. Det kunne godt være, at jeg gerne vil have en blå baggrund, og så vil jeg gerne have en farve, der ligesom sagde pop. Altså sådan en, der man virkelig fik øje på. Og der kan jeg tage den, der ligger modsat på farvehjulet. Og det vil være sådan, at hvis jeg vælger en blå baggrund, og så vælger en af de orange, så vil det være, at den popper frem, uden at den skriger. Der går ikke sådan den her gule tilbudsfarve i, for eksempel, medmindre du er startet ud med en lilla baggrund. Så er der nogle sammensætninger. Her igen, de passer sammen. Og igen, jeg kan sidde og redigere dem en af gangen, hvis jeg synes, jeg gerne vil det. Skygger
Den går ud fra en farve, det er den orange i midten, og så går den over i enten noget lidt dus i mørke, eller nogle knaldfarver i mørke toner af den samme. Den her paletten, en lille smule det samme. Jeg har et hjul til venstre, og jeg har en firkant til højre, hvor alle resultaterne ligger. Og fælles for alle de her firkanter, det er, at de repræsenterer hver især nogle farver. Så er der nogle cirkler oppe i toppen. De er meget mørke, det er en meget mørk baggrund, der er på den her hjemmeside. Det er heroppe, jeg vælger de forskellige ting. Hvis jeg klikker på en af farverne over i firkanten, så kan jeg nedenunder farven, der kan jeg simpelthen aflæse RGB, jeg kan aflæse hex, jeg kan aflæse nogle andre ting, men for os, der ikke er helt professionelle, der er det nok RGB og den hexadecimale værdi, der er de mest interessante. Jeg kan også køre over mod noget, der er lidt mere knald på. Kan du se det? Nu kører jeg sådan over for lidt mere rødt, lidt mere knald på. Eller sådan lidt mere over mod faktisk noget lidt sort-hvid, altså det vil sige, at farven bliver suget en lille smule ud. Ovenover min cirkel, der står der Shift. Det vil sige, hvis jeg holder Shift-tasten nede, så kan jeg individuelt fjerne nogle af de her små cirkler, eller jeg kan flytte dem. Du kan se, der kommer lidt mere knald på den lyse af dem, og nu prøver jeg at flytte den mørke også, så kommer der også lidt mere knald på den. Så hvis jeg holder Shift nede, så ligger de ikke længere som en serie. De næste knapper op i toppen har fungerer på stort set samme måde, som det du lige har set mig gøre på den anden hjemmeside. Og igen, jeg får en hel masse muligheder på firkanten ud til højre, og jeg kan klikke på hver enkelt farve. Jeg kan gøre dem lysere, jeg kan gøre dem mørkere, og jeg kan give dem mere knald på styrken af farven. Den næste side her, den er sådan lidt mere statisk. Der er lagt en hel masse farver ind, det vil sige de røde farver, de pink farver, de orange farver osv. Og der står den hexadecimale værdi, og der står RGB-værdien. Og så står der også nogle navne. Jeg er ikke helt sikker på, hvis du går ned til en grafiker og siger, at jeg vil gerne have Indian Red, at du får lige præcis den. Men skidt med det. Men du har i hvert fald den hexadecimale værdi, og du har den RGB-værdi. Og her kan du se, de ligger simpelthen i grupper dernede af. Den sidste, det er sådan en do-it-yourself. Der er ikke den helt store hjælp. Jeg har nogle skydere, og øverst op, der har jeg skyderne for RGB. Og så længere nede, der står alle mulige andre former for farveværdier. Smyk for eksempel, sidder du med InDesign, så kender du garanteret smyk. Der er nogle muligheder, men sidder du og skyder på skyderne op på den øverste, så vil alle de andre nedenunder, de vil også rette sig til. Så det er simpelthen en måde at sige, jamen hvis jeg har en RGB, der hedder sådan her, hvad hedder den så som smyk? Nu prøver jeg lige at skyde over mod noget mørkegrønt. Jeg kan prøve en gang at køre den lidt lysere, så der kommer lidt mere knald på den farve. Og jeg kan gå fra grøn til blå, det vil sige gøre farven mere kold. Jeg har R, jeg har G, jeg har B. Og du kan se på den lille firkant både til venstre, men også helt op til højre. Det er den farve, jeg sidder og arbejder med lige nu. Du kan nok se, det er sådan en do-it-yourself. Det gælder simpelthen om at flytte skyderne ind, så man finder en farve, som man godt kan lide. Hvis jeg klikker lige ned under den grønne firkant, jeg har ude til højre, så kan jeg begynde at kombinere den næste farve, jeg gerne vil have, simpelthen ved at skyde på de små skyder op på RGB. Men du kan nok se, at alle de andre farveværdier, der smutter de her skyder også fra venstre til højre hele tiden, alt efter hvad jeg gør op i RGB. Så det er simpelthen lige at aflæse, hvad hedder de for eksempel som smyk. Farver er et stort område, farver er et svært område, og farver er et vanvittigt spændende område. Så du kaster dig ud på dybt vand, og jeg er stensikker på, at du også kommer til at svømme. De her hjemmesider, de er simpelthen beregnet til at få os andre til at arbejde med farver, sådan så vi kan få det til at se nogenlunde fornuftigt ud, det vi sidder og laver. De fleste af dem er lavet til professionel brug, men vi andre kan altså også godt få noget ud af det. Så rigtig, rigtig god fornøjelse med farver og hele farveuniverset. Hej hej.